Politikerne i Svendborg Kommune har valgt at forlænge levetiden for Svendborg Kraftvarmeværk, der ellers stod til at skulle lukke med udgangen af 2022. Kraftvarmeværket, der producerer varme ved afbrænding af affald, er lige nu den billigste måde at producere varme på, og derfor har kommunens økonomiudvalg besluttet at udsætte lukningen, skriver Fyns Amtsavis. Udskydelsen af lukningen fører en del med sig, blandt andet genforhandling af medarbejdernes fastholdelsesaftaler og undersøgelse af konsekvenserne for energitilskud. Politikerne i udvalget er der heller ikke enige om, hvad kraftvarmeværkets nye lukkedato skal være. Nogle foreslår juni næste år, andre september næste år, mens der også er dem, der mener, at værket skal køre videre i yderligere fire år. Beslutningen om, hvornår kraftvarmeværket skal lukkes, bliver taget på økonomiudvalgets næste møde den 19. april. Mens Vejdirektoratet endnu er i gang med at forstærke en række af betonfagene i Langelandsbroen, så planlægges der nu et nyt vejarbejde, som starter i slutningen af april måned og varer året ud. Denne gang er det belægningen på både kørebanen og fortoget i broens gennemsejlingsfag, der skal udskiftes med ny belægning af kunststof, som skal beskytte betongen i vejen og fortoget mod fugt og vand. For trafikanterne på vejen betyder arbejdet, at der bliver sat en fast lysregulering op i perioden fra udgangen af april til december og cyklister og gående vil opleve at det ene fortog, der også tjener som cykelsti vil være lukket resten af året. Arbejdet skal udføres i relativt tørt vejr, og derfor kan det ifølge vejdirektoratet kun udføres i sommerhalvåret. Arbejdet ligger dog stille i juli og august måned af hensyn til trafikken i forbindelse med blandt andet Tour de France, landstævnet i Svendborg og Langelandsfestivalen samt årets høst. Planerne om en omfattende udvidelse af Søbyhavn på Ærø har nu nået en stor milepæl. Selve anlægsarbejdet er nu blevet sendt i EU-udbud, så firmaer kan til om de er interesseret i at byde på opgaven. Den udbydes som et såkaldt omvendt udbud, hvor der er fastsat en pris på forhånd og stillet en række minimumskrav, og derudover en del ønsker. Interesserede firmaer skal så konkurrere på, hvor mange af ønskerne, der kan opfyldes. Til maj udvælges så op til fem firmaer, som til september skal aflevere deres første tilbud. Derefter forhandles med hvert enkelt firma, som så i november afgiver et endeligt tilbud. Derefter er det planen, at der indgås en kontrakt i december med vinderen af udbuddet, og selve havneudvidelsen ventes færdig i slutningen af 2024 havneudvidelsen modtog 75 millioner kroner på finansloven for 2019, mens Ærø kommune bidrager med 41 millioner kroner. Kommunalbestyrelsen i Svendborg har nu lagt sig fast på den videre proces for byggeriet af et kommende nyt plejecenter i Tankefuld, hvor den præcise placering nu også er blevet udpeget. Ifølge Fyns Amtsavis kommer det nye plejecenter til at ligge på en 21.500 kvadratmeter stor grund ved Sofie Lunds Skovvej over for botilbud tankefuld, og det skal efter planen opføres af et boligselskab. Samtidig har politikerne afsat plads til at opføre en eventuelt kommende ny børnehave i Tankefuld som nabo til plejecentret. Erfaringer fra Stenstrup viser nemlig, at børn og ældre kan have stor glæde af at mødes i hverdagen. Den udpegede grund til plejecentret skal først undersøges af arkeologer, inden byggeriet kommer i udbud. Og det færdige byggeri med plads til 48 beboere skulle gerne stå klar i løbet af 2024. I år er det tiende gang Outdoor Sydfyn finder sted i og omkring Forborg, og jubilæumsåret byder på en markant ændring af eventen, der sædvanligvis har ligget placeret i en weekend i august. I år vil Outdoor Sydfyn i stedet sprede aktiviteterne ud over året, så flere kan få glæde af aktiviteterne og flere foreninger kan være med. Og efterhånden er der da slet heller ikke plads til at afholde de mange velbesøgte events på en weekend, når de stort set alle har udgangspunkt ved Forborgs Havnebad, forklarer eventansvarlig Rico Busk. Og borgmester Hans Davnsager mener, at det er den rigtige vej at gå for Outdoor Sydfyn. Ved at have gode outdoor-events spredt ud over året, får vi sat to streger under Forborg som en outdoor-destination, siger han. Blandt de allerede programsatte aktiviteter i årets Outdoor Sydfyn er et skovevent i starten af juni, et vandevent sidst i august og et OCR-løb til september. Arbejdet med at omdanne den tidligere børnehave Børnely i Svendborg Centrum til nye lejligheder er endelig kommet i gang. Ifølge Fyns Amtsavis er den seneste tid gået med at fjerne sanitet, elinstallationer og gulve, og nu starter et større nedbrydningsarbejde, hvor stort set alt i bygningens indre fjernes. Selve skallen bliver dog stående, og facaden ud mod Bagergade renoveres med nye vinduer, altaner og kviste. Indvendigt indrettes 19 lejligheder, som får adgang via svalegange på modsatte side af bygningen. De 19 lejligheder ventes klar til indflytning ved årsskiftet, mens to helt nye bygninger med tilsammen 18 lejligheder skal opføres på grunden bag børnely, og efter planen skal de stå klar om et års tid. Gennem flere måneder er der rundt om i Danmark konstateret smitte med den dødelige fugleinfluenza H5N1. Og nu har smitten også ramt Langeland i en hobbybesætning med høns ved Tranekær, oplyser Fødevarestyrelsen. Alle hønse- og fugleejere i landet har på grund af risikoen for fugleinfluenza fortsat pligt til at holde fugle inde eller overdækket for at hindre smitte fra vilde fugle. Som følge af smitteudbruddet i Tranekær har Fødevarestyrelsen desuden oprettet en 3 km beskyttelseszone og en 10 km overvågningszone rundt om den smittede besætning, hvor det blandt andet er forbudt at sælge og flytte æg, høns og andre fugle, medmindre man får en særlig tilladelse fra Fødevarestyrelsen. Styrelsen forventer tidligst at kunne ophæve de lokale restriktioner i det ramte område om en måneds tid. Det tidligere kommunalbestyrelsesmedlem i Forborg Midtfyn Kommune for Venstre, Bo Petersen, er blevet valgt som ny formand for partiets lokalafdeling, det fortæller Fyns Amtsavis. Sidste års kommunalvalg var historisk dårligt for Venstre i Forborg Midtfyn, og Bo Petersen blev selv vraget af vælgerne, da Venstre mistede to mandater i forhold til valget i 2017. Nu er Bro Petersen i stedet klar til at starte arbejdet med at styre hans parti tilbage til den politiske magt i kommunen, og han fortæller til avisen, at han som formand vil benytte sig af sine gode kontakter til baglandet i Venstre for at finde gode løsninger for partiet. Derudover vil han lægge nye strategier for at komme tættere på borgerne, lokalområderne, foreningerne, erhvervslivet og de øvrige lokale partier. Bo Petersen kan dog også i denne valgperiode blive et finde i kommunalbestyrelsen, da han er første suppleant for den fem mand store kommunalbestyrelsesgruppe. Geopark, det sydfynske Øhav, har nu fået sit eget brune motorvejsskilt ved Ringe C-afkørslen på Svendborg Motorvejen. Skiltet skal øge synligheden omkring parken for både turister og borgere i området. For selvom Geoparken har været en realitet siden 2018, så er der stadig beboere i de fire sydfynske kommuner, som ikke ved, at Geoparken findes, fortæller sekretariatschef for Geopark, det sydfynske Øhav, Rasmus Elmqvist Kasper. Geoparken er et geografisk område, hvor landskabets unikke geologi har betydning for livet på egnen. Parken strækker sig geografisk over de fire kommuner Langeland, Svendborg, Forborg Midtfyn og Ærø. Geopark det sydfynske øhav aspirerer fortsat til at blive udpeget som UNESCO Global Geopark, hvilket kræver, at parken lever op til en lang række af krav om undervisning, forskning, lokal forankring, naturbeskyttelse og synlighed, som der altså nu er skruet op for med motorvejsskiltet ved ringe. Også de næste fire år vil Kultur- og Lokalsamfundsudvalget i Forborg Midtfyn Kommune tage ud og besøge kommunens lokalområder til såkaldte træffemøder. Det nye udvalg har besluttet at fortsætte traditionen fra det foregående udvalg, der jævnligt tog på besøg forskellige steder i kommunen for at drøfte de emner og spørgsmål, som borgerne i lokalområderne er optaget af. Det er planen, at udvalget i denne valgperiode skal besøge hvert af de tre udpegede områder, Forstadsbåndet, Midtfyn og Forborgegnen, syv til otte gange. Og derudover er der også planlagt besøg på kommunens småøer.